Sådan der. Ja, du skal bare skåre halsen over. Nå. Her. Ja. Den tager jeg altså. Der er så mange ting, jeg ikke ved om Grønland. Lige ved Kevir. Det er et sindssygt interessant land. Og så er der rigtig mange ting, jeg gerne vil opleve. Så må jeg bare håbe, det er også interessant for dem, der kigger på. Men det kan jeg jo ikke vide. 21 years ago, I fell in love with Nugaga from Uummannaq. And then I fell in love with a native country, Greenland. I'm traveling through Greenland, from north to south, from west to east, to explore and experience this enormous country and meet more of the fantastic people who live and work here. My name is Nikolaj Coster-Waldau. Welcome to my journey through Kalaallit Nunaat, my journey through Greenland. After some eventful days in the northernmost part of Greenland, my long journey takes me approximately 1,000 kilometers south. And even though that sounds like a lot, we're still north of the polar circle. Kangerlussuaq, which was originally founded as a military base by the Americans during World War II, will be our starting point for the next part of our expedition. In a few days, I will embark on a crazy expedition with my brother-in-law, Peter. We will spend the night on ice, and I'm very excited. But first, we're going hunting. Vi er i Kangerlussuaq, før i tiden hed Sønder Strømfjorden, havnen, og vi skal nu sejle ind til min anden svoger, Kim. Han har sat lejr, og så skal vi på moskusjagt. Hunting is a natural part of many Greenlanders' everyday life, and this also goes for my in-laws, who always make sure to fill up the freezer before the long winter. Jeg har lige mødt nede for enden her, der står den båd, der ligger allerlængst nede. Det er Kims gamle jagtmarker. Han sagde bare, I skal derind til den der. Der er 900 meter op. Man starter med at gå 900 meter op. Jeg har hørt, det skulle være hårdt. Men det gode ved det er, så er der måske ikke så mange andre, der gider at tage den tur, og så er der større chance for at finde dyr, for de har været inde i 2 dage, de har ikke fundet nogen dyr. Jeg glæder mig bare helt vildt. Jeg har hørt så meget om moskusjagt de sidste mange år. Vi kommer afsted. Yes. Kim arrived yesterday, set up his camp. He's an experienced hunter, and I'm really looking forward to hunting with him. If we can find the camp, that is. Jeg tror, det er Kim. Jeg synes, jeg kan genkende maven. Ja, Kim Mævner. Der har vi Kim. Er du? Det betyder meget for Kim at gå på jagt, men han elsker det jo. Altså, det er jo i hans blod. Så er der kaffe på supermarkedet. Jeg altid gerne ville prøve det, og så var det jo bare fantastisk at få muligheden nu sammen med Peter. For han havde heller aldrig været på moskusjagt, så det er genialt. Hvor er det her? Der er mere derude, ikke? Velkommen til mit land. Endelig 14. gang, jeg er her. Han er på most wanted list i moskusverdenen der. Kim, han er eksperten. Han ved, hvordan man gør det. We have an hour's walk ahead of us before we reach the mountain ridge 900 meters above us. And that's where we might be lucky enough to find the musk oxen. And if we are lucky enough to shoot an animal, well, then it also has to be carried down. And that's why I'm here. Over the years, I've heard numerous stories about this grueling ordeal. Now, Kim leaves me with the choice of 2 traditional methods. It's either a sling or a frame. Så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad foretrækker du? Det er jo fuldstændig umuligt at sige.
Hvad vil du foretrække? Jeg skal jo gøre alt. Jeg skal gøre alt som dig. Det er bæresilden. Ja. Det er oppe på hovedet. Så den sidder der? Ja. Ja, det må være den. Er du sikker? Nej. Det kan sagtens skiftes. Jeg starter med den her. Ja, selvfølgelig. Gud, er der også en riffel jo for satan? Er den klar til skud, når du går med den, eller... Ja, der sidder ikke noget i kammeret. Nej, det er det mere. Ja. Og der er jo en regel i Grønland, der hedder, at grønlændere må gerne skyde, men hvis ikke du er grønlænder, så skal du have en outfitter, som er en lokal jagtguide med ud. Og lige præcis der, hvor Kim lå, der var ikke nogen outfitter, der kunne. Så derfor må jeg ikke skyde. On the other hand, I get to carry the rifle until he needs it, and then, well, carry down the animal from the mountain, if we shoot one. Jeg har været på jagt heroppe før, og jeg har også været lidt på jagt, da jeg var dreng i Tybjerg. Men altså det eneste, jeg er bange for, det er, at jeg kommer til at lave den åndssvagt, så jeg skal høre fra det de næste mange år. Du sagde, det bedste er at gå efter en 2-årig. 1-årig, 2-årig. Ja. 2-årige, der stikker rundet lige ud. Lige ud. Ja, det er jo ikke sådan en bue. Det er først, når du bliver ældre. Ja, 3 år, så har de dem. Det er de at bruge. Og så 3 år, de har hår mellem hornene. Okay. Det kan du se på dem. Og det er så de store, det er dem trofæ, jeg går efter. Ja. For det er mere det handler om. Og vi går efter det, der smager bedst. Ja. Ja, okay. Men ser vi en 3-årig, så skyder vi den. Nu har jeg jo bager, ikke? Originally, you had to go to northern Greenland to find the musk oxen in the wild. But in 1962, 27 oxen were moved to the area around Kangerlussuaq, and today there are well over 10,000 animals here. Altså fra vi kommer op, så skal man jo finde de her dyr. Det er jo et enormt landskab, men når man så ser dem, så er det jo tit nogle prikker. Og mest af tiden så er jeg lidt i tvivl om, det er et dyr eller en stor sten. Det var for det meste en stor sten. Men så står vi og kigger, og så pludselig så ser jeg dyrene, og så står der sådan en lille flok. Og så bliver det jo spændende. De er ikke så langt væk, men vinden er i ryggen på os, så vi er nødt til at gå hele vejen udenom. Så bare vent. De kommer frem, eller hvad der går ind. Altså det vigtige er jo ikke at skræmme dyrene væk. Adrenalin pumper jo. De er jo også store. På et tidspunkt så ligger den store han og begynder, den ser mig så. Og Kim har også fortalt nogle gode historier om, at der er nogen, der har løbet mod ham. Og han har skudt flere gange, og det var bare projektilen ryger bare i hovedet. Og det er jo første gang, jeg står over for sådan en stor dyr, så jeg fik da lidt kilden i maven. Og Kim er jo... Altså, jeg ved ikke, hvor han har den tålmodighed fra. Det er os, der er med på moskusjagt. Det er os, der skal lære, hvordan man parterer. Kom der. Ja, du skal bare skåre halsen over. Nå, for fanden. Jeg troede, jeg skulle. Noget andet der, tror jeg. Okay. Her. Ja. Den tager jeg altså. Okay. Lige bag ved geviret. Okay. Start herfra. Tag fat i skinnet. Og så snit op i fedtet. Her helt op. Ja, så langt op du kan. Så nu går det ikke så godt her, kan jeg se. Det er ikke nogen altertavle. Er det her okay? Ja. Eller, du skal bare sige... Ja, vi skal også være hjemme i dag. Nej, men ellers... Jeg har et eller andet gør ikke forkert. Nej. Jeg skal bare... Rundt skal du bare. Jeg skal bare rundt. Ja. Og hvad nu? Så skal jeg gå den her vej op, ikke? Ja. Hvor dybt? Lige under hinden. Sådan der. Stiv 2 fingre ind. Ja. Og så kører du bare. Okay. Det, du skal bruge fingrene til, det er, at du ikke skal stikke... Ja. Lave sæk. Ja. Fingrene ikke først.
Altså, da vi så parterer det, så det er jo enormt kompliceret med at få gjort det ordentligt, at man ligesom sørger for, at kølerne er intakte, at man ikke ødelægger det. Det er meget tryk på. Du har snippet et tisseblad. Og det er jo første gang, så jeg jo tager det forsigtigt, og så kommer mavesækken skal man jo også have ud, og det er jo også vildt. Det hele er jo varmt, og man skal have det ud. Og så, altså det vigtigste er jo tarmsystemet, og så selvfølgelig røvhullet. Jeg tror ordentligt på et tidspunkt, han siger, pas nu på lorten, og så siger jeg det her, og så stikker jeg fingeren ned. Så langt op, du overgår fast op. Nej, nu er det noget, det er ikke godt, det der. Ja, i mellemgulvet. Mellemgulvet, der hvor det ryger op her til lungerne. Længere ind, op til spiserøret. Halsen er helt heroppe. Jamen. Der er jo lidt bakterier i din lort, ikke? Den skal du ikke hente på det, du skal spise. Det er det ene, og det andet er grund til, at man skal partere hurtigt. Det er, at der må ikke komme spyfluer i. For lige snart de kommer i, og det går meget stærkt, så har du midler i kødet, og det er jo heller ikke så fedt. Selvom Kim siger, at det er fint, man kan sagtens spise det, det er alt sammen protein. Måske lige et par sener derinde bagved. Over til venstre, over til venstre. Ja. Så skal vi lige prøve at se, om vi kan redde leveren. Altså, jeg ved ikke, hvordan helvede han blev ved med at være så tålmodig med os, fordi vi var jo ikke de hurtigste. Vi var ikke de skarpeste. Vi havde fået en skarp kniv, men vi var ikke de skarpeste knivskuffen der. It's a 2-year-old ox we have to bring home. Now, 2-year-old animals typically weigh about 200 kilos, and we have to distribute the meat between us before we drag it down to the camp, on our backs. In other words, in a little while, I'll know if the sling was the right choice. Så de får knudt op. Det er til cirka. Ja, du skal den op på ryggen. Ja. For helvede. Hold da kæft, det er tusind. Okay. Hvad var? Den var nede for enden af søen. Altså lige ned. Ja, lige ned. Jeg begynder bare at gå. Ja. Jeg tænkte bare, det kan jeg jo ikke. Jeg har den på mit hoved. Hvordan fanden kommer jeg ned? Det kan jo ikke lade sig gøre. Og, men så gør man det jo. Det er sindssygt, det her. Hvor langt er det? Lige heromme bagved, der er nedturen. Okay. Så er vi snart hjemme. Vi kan snart se til det. Ja, vi tager bare en masse pauser, ikke? Jo, vi tager alle de pauser, du vil have. Det er sindssygt. Min nakke, mand. Ja, men du gør det forkert. Tag den cirka her. Ja. Og så kan du trække i stropperne så langt ned som muligt. Så du får trækket lige ned. Ja. Og Så det går ja, så på vejer det ikke så rygsøjlen. meget. Så du ikke skal gå lige min gamle mand. Kim har fortalt igennem alle de år, jeg kendte ham, om de her ture, hvor hårdt det er. Og jeg har måske altid tænkt, ja, men hvor hårdt kan det være? Det er jo bare at tage en rygsæk på ryggen og så gå. Det er jo fint nok. Det var, jeg tror faktisk, at jeg kan sige, det er fysisk det hårdeste, jeg har prøvet i mit liv. Early morning at the airport hotel in Kangerlussuaq. And even though I still feel the effects of yesterday's ordeal in my bones, I'm eager to move on with my journey. Vi skal den vej. Isen ligger derinde. Vi skal ud og sove på den store isklump på indlandsisen. Jeg ved, hvis man skal skide, om den er svær at skjule derude på isen, tænker jeg. Jeg tror, man skal have regnbukser. Regnbukser, det er måske meget godt. Der er jo nok lidt vådt deroppe. I've flown over Greenland many times and seen from above the huge ice sheet covering more than 80% of the country.
but I've never actually been on the ice, and I'm really excited to get there. Hold kæft, en bus, mand. Velkommen til. Hej. Peter. Carsten. Peter. En gammel ombygget HT-bus. Næsten. Meget bedre. Den er lavet på Island, så det kan godt komme ud. Det er kæft for fedt. From Kangerlussuaq, we drive the 37 kilometers on Greenland's longest road to the edge of the ice. Carsten, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Dasiland. Og hvordan er du så endt her? Ja, jeg har boet de første 20 år af mit liv heroppe og blev uddannet kok oprindeligt. Så flyttede jeg til Holbæk i 29 år. Nå, okay. Da børnene er blevet store, så fik jeg chance for at komme og arbejde her. Og så kunne jeg ikke sige nej. Nej. Det er faktisk vores golfbane, den der. Det er golfbane? Ja. Den blev bygget af 2 svenske piloter i 70'erne, der fløj fra SAS. Er den stadigvæk til at spille på? Der er stadigvæk flag? Ja, jeg tror nok, du skal være rigtig god. Jeg glæder mig meget. Jeg har hørt så meget om den is deroppe. Når vi kommer op, hvor højt ligger det, hvor vi kommer til nu? Altså, kommer vi op, eller er det helt nede, stadigvæk nede? Det er punkt 660, fordi det... 660 meter over? Ja. Du er hurtig. Jamen, jeg er simpelthen det er så skarpt. Det er helt vildt. Det var så første step på turen. Nu er vi kommet til punkt 660. Nu skal vi have alt vores udstyr her. Både over morænen og ned på isen. Ja, det er perfekt. Sådan et par. Og hvad er det her? Det er gamasjer, fordi hvis du stikker dem her ind i dit lår eller dine bukser, så er det... Ja, farvel. Så tager vi tilbage, det gider vi ikke. Det er klar til dig. Så må man selv vælge, om man vil have en vandrestøj eller 2. Så. Hvad er den der blå? Vi har jo et toilet derinde, og hvis der er nogen, der skal stort eller andet, så tager vi det med tilbage, og så ryger det ud. Over the past few years, I've been working as a goodwill ambassador for the UNDP to create awareness about the consequences of climate change. And the ice in Greenland works a bit like the canary in a coal mine. It tells us if it's doing well or if it's doing bad. And right now, it's not doing so well. Du sagde, du havde været her engang, og der startede isen lige der. Sidst jeg var her, jeg kan ikke huske året korrekt, men der var det kun lige heroppe over. Så... Carsten, du sagde også, at det passer med, at Peter var her for 12 år siden og sådan noget. Ja. Der startede isen deroppe. Isen lå lige op, hvor du kan se den lille orange... Og så gik det opad. Så gik det bare opad. Det er jo helt vildt, at det smelter så hurtigt. Hvor skal vi den vej? Ja. We have to cross the moraine before we reach the ice, and then it's another 3 kilometers walk to Carsten's camp. Carsten, hvor tyk er isen herude? Og lige her? Ja, når vi kommer ind på den. Ja, når vi begynder at gå ind på den, er den 20-30 meter. Og inde ved camp, der er den op mod lidt over 100 meter. Kan vi gøre klar til at pakke? Holder den? Prøv at hoppe. Hvorfor tror du, der er sprækker? Nogle gange holder den ikke. Nogle gange holder den ikke. Det er den vigtigste, det er maden. Nå. Bare lige ud. On the outskirts of the ice sheet, the terrain is hilly and the ice is grey. But when you get closer towards the middle of the ice sheet, it becomes whiter and smoother. Grunden til, at det ligner det her sindssyge landskab, er det en aftegning af undergrunden, eller er det bare til... Det er noget med undergrunden at gøre. Hvis du har Grønlands kyst, så går isen som en bue. Ja. Undergrunden, den går som stor dal, også en stor bue ned. Ja. Så når isen bliver presset ud til siden, så rammer den jo kysternes grundfjeld. Og og det er ligesom et stykke papir eller en harmonika. Så bliver isen bremset, og så buler den op. Så buler den op ja. Den stopper, men har pres inden for midten af summit, inde på midten af isen, hvor der er fladt. Okay.
Hvor stor er isen? Den er rigtig stor. Jamen, det er godt. Hvor meget er det? 81% af Grønland er ren is. Jeg mener, det er 1,7 millioner kvadratkilometer. 1,7 millioner kvadratkilometer? Ja. Det er meget. Det er meget. 10% af jordens ferskvand ligger frossen her. Som et lager. Jeg ved ikke, om du ved, hvor meget er det, man regner? Hvis nu den smeltede helt. Ja. Hvor meget vil verdenshavene så stige? 7,2 meter. Ja, så er der sgu en del, der forsvinder. Ja, Holland og Danmark. Så det er vores camp? Det er det. Det er mit telt, der står der. Ej, det er mit. Og det er hårdt med et kamera der. Men fedt. Ja. Okay. Klar? Ja. Bingo. Super. Velkommen til. Tak. Så, ja. Nu skal vi til at arbejde. Sætter vi nogle telt op? Ja. Og jeg har prøvet at sætte telt op før. Er det ikke ligesom tv-køkkenet, hvor man har gjort noget klar? Du får et telt, og så finder vi et sted, hvor der er fladt. Super. Hvad vej skal jeg hovedet være? Det er rigtigt, det der. Okay. Ja. Uden i går. Yes. Yes. Så. For helvede. Jeg har kun fået den i den næste yderste. Den skal ind. Ja, jeg kan godt. Nej, det er fint nok. Det er fint. Nå, det er fint. Once the camp has been established, Carsten has promised to take us even further onto the ice to explore some of the natural phenomena the masses of ice create. Du synes ikke, vi er gået længere? Nej. Nå, det er også det, jeg skulle sige. Det var også det, jeg sagde. Ja, det er det. Lige været på muskusjagt. Det er træning. Ja, vi er ikke spor ømme efter muskus. Selvom vi er lidt ømme endnu. Jeg synes, vi skal gå derover. Derovre på det hvide? Ja, det er her. Jeg synes, jeg kan høre noget, der rumler. Hvad er det? Det er en lille moulin, en lille smeltevandsflod, der ryger ned i et hul, og det løber så ned under isen og ligesom smører. Men altså, okay, nu jeg har sikkert set for mange film, men der er ikke noget fare her. Nej, ikke noget jeg med dig. Jeg er så glad for, Carsten. Ja, når man ser det der hul, som går ned og bare går helt ned til bunden af isen, og det ser jo bare så fantastisk ud. Hold da kæft, det er dybt. Og det er dragende, som jeg har lyst til hele tiden. Jeg vil lige se, hvad der er på den anden side, fordi så kommer man rundt, og så ser man sådan en fantastisk blå sø, der ser så indbydende ud, og samtidig med den, du falder i den, så er du færdig. Hvad laver du? Jeg har sprugt i hånden til at tænke mig om. Du skal ikke tage frem med hænderne. Det er ligesom glas. Er du sikker på, at du Jeg skal have noget førstehjælp her, altså. Nej, det er fint. Men altså, det er jo helt vildt knoldet, skulle jeg sige. Hvor langt er det knoldet? Omkring 90 kilometer. Den vej. Okay. Hvor det tykkeste er det 3,2 kilometer tyk. Hvordan? Det virker bare... Ja, det er ligesom hovedet, kan ikke lige kapere det. Vi skal lige herop en gang. Okay. Lidt, så kan vi stå lige hernede på kanten. Skal vi... Ja, lad os gøre det.
Right now, we are at the end of summer, which marks the end of the annual melting season in Greenland. And this is the time when the ice sheet goes from getting smaller to getting bigger. And the many meltwater rivers that cut their way through the landscapes are at their highest right now. Her kan du næsten se, hvor dyb den er. Og dem er der Tusindvis. Ja. It's quite normal that the ice melts in the summer. It's always been like this. What isn't normal is that the amount of ice created in wintertime is smaller than the amount melting in summertime. Når foråret starter herinde, og ligesom vintersneen begynder at smelte, og det er sådan lige stået på en 3-4 uger, jamen, så smelter det 4-5 cm i døgnet. Hvis vi har 3 uger med solskin, så er det 4-5 cm i døgnet, det forsvinder. Af den her is. Og det er jo selvfølgelig, fordi klimaet forandrer sig. Hvad tænker du, når du hører folk, der siger, at der er ikke noget, der forandrer sig? Det er bare overtro. Det er bare noget. De kan jo bare tage op og kigge selv. Ja. Altså, det er jo bare at tage herind, og så kigge på nogle gamle billeder. Det er virkelig overvældende at gå rundt i det her landskab. Det er så mange store oplevelser, fantastiske oplevelser. Man bare føler sig meget privilegeret at få lov til at opleve sådan her. Man får sådan gåsehud hele tiden, og ikke fordi det er koldt. Det er lidt ligesom mange ting i Grønland, der bare... Du taber pulsen. Du er virkelig en lille bitte sandkorn her. Jeg har gourmetgryde med vildkød. Gourmetgryde med vildkød? Ja. Og så har vi flødenudler med kylling og spinat. Mm-hmm, ja. Og hvad er det sidste? Vi kommer lige til det. Det er tikka masala. Ja, altså jeg tror, jeg er på den der vildkryde der, den første. Muskusgryde. Satan, jeg også kommet her. Ja, og sådan siger jeg. Så der vand i også? Ej, jeg tager det tørt. Det var simpelthen bare en fantastisk tur, mand. Tak skal du have. Tak. Det var helt vildt. Man har bare lyst til at fortsætte over næste høj og næste høj og næste. Ja. Det er fantastisk. Det smager så godt, mand. Så er der vist til drinks her. Så er der is. Jeg kan tage den. Gå i brand. Oh, yes. Skal du have en eller 2 klumper? 2 klumper. 2 små. Ja. Ej. Jeg skal lige... De snakker meget. Skål. Lige i starten, den er næsten stoppet. Og tak for en dejlig dag. Fantastisk tur. Jamen selv tak. Det til at sove godt nu, mand. En god afslutning på dagen. Den er ikke lige sådan at kæmpe af. Godnat.
Jeg sov fint. Jeg vågnede på gangen. Altså, luften var gået lidt ud af underlaget, da man vågnede, så man kunne mærke isen. Men altså, det var fint. Jeg sov fint. Det er sgu koldt. Mine børn lige siger, at jeg har det med at bare kælder på sådan en meget aggressiv måde. Så man følger det hele vejen ud til... Nej. Det var godt. Nå, det var så første stop på vores lille morgentoilette. Nu skal vi så til stop 2. Det er fuldstændig sindssygt at vågne op her. Altså, man kigger ud, og så er det bare... Så tænker man bare... Jeg skal simpelthen morgenskide. Nu skal vi tilbage mod Kangerlussuaq, og så flyver vi til Ilulissat. Og der møder vi så min kone, Nugaga. Det er jo ikke usædvanligt i vores liv, at jeg er ude at rejse, og vi ikke har set noget stykke tid. Så er der jo internet og telefon, så vi har jo været i kontakt hele tiden. Men jeg kan jo godt lide hende, så jeg glæder mig til at se hende. Ilulissat is Greenland's third largest town and one of the most popular tourist destinations in the country. Unfortunately, I will only be here for 24 hours this time before I continue my journey with Nugaga. Nu kommer de. Hej. Nugaga and I have been together for more than 20 years, and every year we come back to Greenland. But this trip is very special because we're going to experience a part of Greenland that I've never seen. Tomorrow, we will be traveling to Uummannaq, Nugaga's childhood town. But first, we're going to have dinner. And although Carsten's freeze-dried game pot in the camp was super delicious, I feel like having something a bit more fresh this time. We're visiting a restaurant located approximately 20 kilometers north of Ilulissat. We can either choose to hike for 8 hours or take a speedboat. We choose the speedboat. Men det er sgu da smukt, altså. Hva? Det er da pænt. Men det er da. Hold da op. Hvad? Lækkert hår. Altså ikke noget med vilje. Ej, hvor er smukt, mand. Jo, for satan. Nøj, hvor er smukt. Ogratsut was originally named Rode Bay and was a whaling station founded by Dutch whalers in the 18th century. 29-62. Rode Bay Fish. Ja. Jeg tror, det er noget tilbage fra de hollandske hvalfangere, der gav det navnet Rode Bay. Og hvorfor tror du, det hed Rode Bay? De fangede rigtig mange hvaler. Så den var helt rød af blod. Der er restauranten. I've been told that 46 people and 200 sled dogs live in Ogratsut. But no one told me that it's also the home of 200 billion mosquitoes. Heldige hunde. Ja. De skal have sælkød. Var det resterne, vi så dernede? Det ved jeg ikke. We're lucky enough to arrive just as the dogs are fed with seal meat. It seems Nugaga and I are not the only ones who are hungry. Nå.
De er helt forventningsfulde. Ja, det er sindssygt. Dæmpe. Det er bare autokrat. Og se, hvor hurtigt den spiser. Det er helt... Det er ulve. Hallo? Er det Messi? Nej! Jeg tror på det. Hvad var det nu, man skulle sige, den er inde på grund af... Oqatsut is one of Greenland's smallest settlements. Nevertheless, there's a restaurant that specializes in local Greenlandic food. Hallo? Hallo. Damassa. It's the Greenlandic French couple, Charlotte and Julien, who run the place with the unusual name H8. Hi, Julian. Julian? Yeah. Ayonna qasidanginnermullu. Hvad betyder H8? Hvorfor hedder det H8? Amerikammiut helikopteramik arlaannik imaanut nakkartitsiniaragamik okiukku asakkullunnit taa uqartarmut hoortamut taa hoortituksin. Nå, så de skulle smide bare ned, så kunne de se, når det var til H8, så ja. Ah, okay. Ja, det giver mening. Ja. Men det her, det er ikke noget med amerikanere gør. Det går længere tilbage, ikke? Ja, det er hvalfangere i 1800-tallet. And you have food? Yes. Yeah. We are hungry. You have to be here. Okay. Det ligner et filmsæt. Ja. En filmkulisse, for det er så perfekt. Ja, dejligt. Det er også rigtig flot udsigt. Kommer der nogensinde, kommer der hvaler herind, eller? Ja. Ja, mange hvaler. Lige herinde? Ja, lige herinde. Ja. I det begyndelse af juni, det er børnene fra skolen. Ja. De er oppe på toppen deroppe og jubler, når det er en hval. Ja. Ja. Og klapper og det hele. Ja, der er en hval! Hvor mange børn er der her? De er 9. 9 børn? 9 børn. 9 skolen. I har også børn? Vi har 3 børn. Do you mind sitting down for a second? Yeah, I can. So, how does a Frenchman end up in Red Bay and in Rude Bay and? It's a long story. Killed 3 people in France, and No, I came here first in 2004. At that time I was mountain climber, professional base jumper. You know, the guys who jump from the mountain. And then I had an accident. I didn't know so much what to do with my life at that time, and so I decided to come back in Greenland. Now I live here. I'm a hunter and fisherman here. I just feel right to be here. I don't know how to explain. I feel home. I don't feel home when I'm in France, but in Greenland I feel home. But this is new that you moved here, right? Yeah, this is very new. This place, so you just took over. So in a perfect world, in 5 years' time, how are you still here and you're still? Yes, we want to stay here more. We hope to develop a base camp here where people can do kayaking, can start their expedition from here, to create jobs for make people come back to this village. And people could live and work here. Yeah. Yes. Hi. Has a small camera, so we can Goddag. shoot this. I dag sitter jeg. So we don't have to. Der har vi Usoja. Så tager jeg bare et Greenlandic plate. Og så vil jeg gerne bede om en øl, hvis du har en grønlandsk øl. Jeg vil bare have vand og en kop kaffe. Okay. I never hunted in my life. I didn't know anything about dogs. I didn't know anything about fishing, hunting. In Greenland, people, they are very kind to help you. Instead to laugh at you and to say, look at the French, he looks stupid. Or they let you make mistake. And then when you finish to make mistake, they come to you and they say, no, this is not good. Look the good way to do it. And then you learn the right way to do it. And it's the same for hunting, it's the same for fishing. Good. Yeah. This looks beautiful, huh? So,
Where is this? Did you catch any of this, or is it something? No. It might be the halibut. It might be me. The narwhal here has been caught by my friend. This is the fat of the seal that we froze, and we use it to make it a little bit softer. The dry cod or the dry oil for bread. Like you use oil for bread or dry stuff. I've never had that before. Haven't you? No, after 20 years. It's about time. Så tager jeg lige lidt selfedt. Ja. Det smager helt vildt. Da vi var børn, vi leger en Flyvemaskine? flyvemaskine. Ja. Juliana, thank you so much for this, for inviting us. It's been amazing, or for hosting us. Happy Rauttelia. Koiana. Ishishu. Mogaru Koiana. Koiana. Sava. Echt leuk. Ja, sikkert. Sammen. Hvordan på? Ja, og ja. Tak. Dagus. Bye. Bye. Altså, Grønland er jo... Altså, der er folk, der er kommet her til, og han er tydeligvis en mand, der ikke ser forhindringerne, han ser mulighederne. Kunne du gøre det? Kunne I gøre det? Jeg kunne godt, tror jeg. Det ved jeg ikke. Nej, altså, jeg har jo lavet det, som jeg er helt vildt passioneret omkring. Jeg elsker at prøve en masse forskellige ting. Det er jo også en af de fordele ved det arbejde, jeg har. Men du kunne have base hvor som helst. Jeg kan have base hvor som helst. Jo. Jeg elsker jo Grønland. Det er jo en af de ting. Det er jo også derfor, vi laver den her tur, fordi jeg kan jo genkende hans fascinationer. Nicolai, han er jo også en, der skal opleve noget hele tiden. Men for mig er det jo ikke nødvendigvis at skulle kunne en masse ting. Du kan jo godt det der med hundsled og sådan noget. Men Nå, jeg må også bare være her. Netop bare giver helt ned. ja, det kan jeg ikke så. Så du kan jo gå ud og være he-man, og så kan jeg Sidde og mus med hundevalpene og ja. spille bold med børnene. Okay. Så kan vi jo...